spilmand til Stage på det helt rigtige tidspunkt. Stage er ind mod Ankersen! Han lykkes i andet forsøg. Jakob Ankersen scorer til 1-0 for AGF. De 1000 medrejsende fans har noget at juble over i regnvejret i Søhøjlandet. Minutter. Her igen, høj Silkeborg-kæde. Løbet her. Ja, der er også offside. Jeg tror faktisk, der er klart offside. Men det bliver ikke vinket. Ja, dermed har AGF'erne virkelig taget det første stik i forhold til det, vi har talt om, at opmagasinere noget momentum. De vil gerne spille med om en plads i Europa, så kræver det, at man også kan vinde steder som her. Men lad os lige prøve at se den igen, Poul. Jeg tror, Simon Jakobsen hænger. Det er rigtigt. Det er ikke offside. Det er rigtigt. Det ser voldsomt. Han kommer godt i gang, Jokker. Han har ikke scoret, men han har godt nok været farlig. Det er så godt spillet. Nordic bliver skudt afsted. Nordic! Ud af ingenting. En perle af en udligning for Silkeborg. Og er der nogen, der har løftet Silkeborgs spil, deres udtryk og deres målfarlighed, så er det Vladimir Rodic. Bum. Ydersiden. Prøv at se, det er Ankersen, der har været med i rigtig, rigtig, rigtig meget. Skær lige en fantastisk aflevering ind mellem bak og midterforsvar. Og masser af plads til en midtbandspiller. Lume, der kommer ind, og så tipper han. Jamen, det er bare og let på hatten, du, og sige, der er så mange gode aktioner. Ej, nu er Silkeborg hjemme. Men ikke hjemme hurtigt nok. Sana. Indlægsfinte for ham. Sana, han er spilmand med bagved, så Junker kan lægge den stille og roligt i kassen. Første mål i 17 kampe af Kasper Junker. Og træk offside. Prøv at se her, hvor mange Silkeborg-spillere der er hjemme. Alligevel så lykkes det. Så ved jeg godt, der er noget held med det sidst, men når du kan spille dig fri 3-7, det er voldsomt, ikke? Jeg tror ikke, Peter Friis er helt tilfreds med den der, Poul. Så bliver der løbet dybt herovre. Ankersen den her gang. Fint bold, Ankersen. Han scorede i første halvleg. Nu rundt på Rov igen. Ankersen tager sig god tid og sætter den i kassen. AGF flår Silkeborg fra hinanden. De tyske rivaler her fra Jysk Park får på munden af David Nielsens mandskab. Og de får jo selvtillid igen. Det her det kan være en afgørende vigtig sejr for dem i forhold til at komme ind i Europa Playoff med raketfart. Og det modsatte med negativ fortegn for Silkeborg, der er splittet for alle vinde rent forsvarsmæssigt. Ja, her det er en diagonalbold, der er til at forudse, den kommer. Så jeg synes jo, Gammelby er en rigtig, rigtig god spiller, men her forsvarer han jo meget dårligt, ikke? Ser første bolden her, Ankersen. Der kan jeg jo godt se, at han vil jo trække den bagom. Det kan jo ikke være så meget i tvivl om. Og så gør han det, og gør det. Madsson. Den er fin! Geertsen får scoret! Ja. Nu ser det straks lidt pænere ud. Ja. Og nu er det AGF værve, så prøv at se, hvor mange der kan nå at clear den her. Jeg ved ikke, hvor dårligt det er dækket op. Det er selvfølgelig et malurt i bæret. God bold fra Junker over mod Sarna. Er det er også med siden, den her er omstilling. Junker er med i den her nærmest 3-2 for AGF. Sarna suger luft ind, finder Junker. God mulighed til Kasper Junker, der drejer den på stangen. Amini, scoring til AGF. 5-2 i en vild målfest i Silkeborg. Amini er på tavlen for første gang i 14 måneder i den her kamp, hvor alle dem, der har været lang tid om at finde en scoring for AGF, lige pludselig er med igen. Hurtigere end Silkeborg når med hjem. Fanger dem. Og den der Kasper Junker, det er altså godt lavet. Kampvilje og agerighed, ja. Og ikke mindst målliderlighed. Det her AGF-hold, det er på alle måder klar til at spille om en billet til Europa. Og det kan godt være, at der sad nogen derude i lænestolene og sagde, at det her ikke er en kamp med nogen betydning.